Det går lige. Ja, det var godt! Dygtig! Ja, det var godt! Sådan der! Ja, sådan der! Ja, det var godt! Sådan der! Ja! Sådan der! Ja, sådan! Ja, det var godt! Sådan der! Ja, sådan der! Det var godt! Hej, ikke her! Her! Det er det bedste! Op her! Sådan der! Ja, det var godt! Fik den? Los? Sit. Dygtig. Det var godt. Ja, det var godt.